Og så filmer vi nede her live fra Stoleprojektet på Nygade. Og her er B-klassen med deres kreationer. Vi starter lige herovre. Så tager vi lige en præsentation af, hvem vi er. Hvad hedder du? Jeg hedder Nikolaj. Og du går i? Jung B. Nikolaj Jung B. Og? Jonas. Du hedder Jonas og går i? Jung B. Og du går også Jung B. Og? Hvad hedder du? Ammer. Okay, og hvad klasse går du i? Jung B. Hvad hedder du? Morgen, det er mig, der kommer med børn. Nej. Nå. Hvad hedder du så? Jeg hedder Karina. Du hedder Karina Jung B. i Jung B. Hej, jeg er Sne. Og hvad klasse går du i? B. I B-klassen, yes. Tyler her Uni B. Og du hedder? Hvad hedder du? Megan. Megan, ja, og går i Jung B. Thomas og går Jung B. Okay. Og jeg hedder Iben, og jeg er også i Ung B. Jeg er så Okay. lærer i Ung B. Ja, og jeg? Er jeg der på nu? Ja. Ej, Jeg hedder Tommy, og jeg er så Når I pædagog i Jung B. ligger der. Vinkel lige alle sammen. Okay, så vinker jeg. Hej, hej. Hej, hej. Her kan vi se vores stole her. Der er perlestolen. Der er vores storkemåge, der kommer med børn. Og ko. Og det er rigtigt, der er koen. Kokasse. Det er sjovt. Og så er der vores sidste stol. Den er sparet væk, beklager. Tak for nu. Bliver stole hele vejen op ad gaden her. Helt og gade.